film begynder med slutningen, og det er en rigtig lykkelig slutning. Den unge landmand, Jes Clausen, fører sin brud ind på den gård, han nylig har erhvervet, og nu er det deres gård. Det er så fin en slutning, at det nok er værd at vide, hvad det kan være for en historie, der ender så godt. Jes Clausen kom til Bornholm første gang, så det ikke nær så lyst ud. Clausen havde i hvert fald ikke store forventninger. Han var nærmest sur. Han var en ung landmand fra Sønderjylland, og nu skulle han aftjene sin værnepligt på Bornholm. Det kunne ikke godt være længere væk fra hjemmet. Og forstå, hvad bornholmerne sagde, det kunne han vel ikke. Man kan såmen godt forstå, at humøret ikke var højt. Og nu skal man altså belave sig på at være 18 måneder her på øen. Jeg kan lige så godt se at få det bedste ud af det, tænkte Clausen, og gik med en Bornholms soldaterkammerat, der ville vise ham noget af øen. Først var det Rønne, de skulle se, og Rønne er jo en pæn by, både med moderne andelsbyggeri og gamle, idylliske og velholdte huse. Clausens kammerat hed Anker Kofod, så han var jo bornholmer. For resten var han landmand, ligesom Clausen selv, for de opdagede snart, at de havde mange fælles interesser. Clausen var imponeret af, at der så ud til at være mange andelsforetagende på Bornholm. Det er der også, sagde Kofod. Øernes andel, og hvad du ellers kan se af centrale foretagende her i Rønne, er kun en lille del. Andelsforetagende er spredt over hele øen. Men i øvrigt er der da også andet på Bornholm end andelsforetagende, for her kommer Kofods søster, og Clausen forstår hende med det samme, selvom hun taler bornholmsk. Men det er nok fordi Clausen og Anker Kofod gav sig god tid. Der var meget at se på vejen. Alle vegne var der beviser på en levende andelsbevægelse. Der var moderne og indbydende brugsforeninger spredt langs hele ruten for deres cykletur. Og i Åkirkeby, som man jo ellers ikke ved noget andet om, end at den ligger midt inde i landet, kom de forbi en andelsfoderstofsilo. Og så var der seværdigheder som rundkirkerne. Dem havde Clausen aldrig set før, men han skulle komme til at se mere til dem end dette korte glimt. Her var så Kofods fædrene gård. Clausen blev straks klar over, at han ville komme til at føle sig hjemme der. Man må i øvrigt sige, at gården var både hyggelig og velholdt, og Clausen blev straks interesseret i at se den og kigge på bedriften. Som Johannes Kofod altid senere plagede at sige, det betyder meget, at vi har en omfattende andelsbevægelse her på Bornholm. Nå, så var det jo heller ikke helt ligegyldigt, at det var her Elna boede, og Johannes Kofod og hans kone syntes Clausen straks så vældig rar ud. Thank you.
Johannes Kofod forklarer Clausen, at denne her traktor havde også noget med andelsbevægelsen at gøre. Han havde fået den gennem andelsmaskinindkøbet, og han havde stor nytte af den. Den sparede jo arbejde og tid, og så var det den rigtige traktor til en gård som hans. Men Kofod fortæller mere om andelsbevægelsen. Den har hans hjerte. Den er jo udbredt over hele landet, siger han. Men hvis der er særlig meget her, så kommer det af, at på Bornholm har vi altid måttet klare os selv. Ville vi have andelsforetagende, kunne vi ikke uden videre melde os ind i et, der allerede eksisterede. Vi måtte oprette et nyt selv. Det er ikke så mærkeligt, når man tænker på, at Bornholm ligger der helt for sig selv ude i Østersøen. Det er en af grundene til, at andelsbevægelsen er så stærk her på øen. Se nu her, siger Kofod. Det er et af vores fineste andelsmejerier. Lad mig nu se, hvor mange vi i alt har på øen. Der er 19, så vi er ganske velforsynede, og de er tidsvarende og alsidige med osteri og moderne mejerimaskiner. Og Johannes Kofod bliver ved. Nu snakker han om andelsslagteriet i Rønne og siger til Clausen og de andre, at det er jo klart, hvor nødvendigt det er at have et andelsslagteri på øen. Det er stadigvæk Bornholms beliggenhed for sig selv, der gør sig gældende. Vi skal heller ikke glemme, at fiskerne her på øen er gået stærkt ind for andelsbevægelsen gennem deres fiskesalgsforeninger. Jes Clausen er opmærksom under det lange foredrag. Han hører godt efter. Nu fortæller Kofod om pakhusforeningerne, blandt andet den i Nexø, og om resultaterne af dette pionerarbejde for øens forsyning med foderstof. Ja, ja, Clausen. Vi, der ser filmen, har opdaget, du har et godt øje til pigen der. Hun er også sød, og jeg tror, vi kan gætte dine planer. Du er landmand og tænker på at få eget landbrug og sætte på. Kofod fortæller videre. Gennem brugsforeninger, andelsfryserier og alle de øvrige andelsforetagende er de med i hele landets andelsbevægelse. FDB, DRG, ØA, DRE og forresten også i en særlig slags andelsforetagende, som vi er meget glade for, nemlig andelsteatret. Nu blander fru Kofod sig i samtalen. Vi husmødre har også glæde af andelsforetagenderne på øen. Stælet her er fra den kooperative keramikfabrik Søholm og duen fra andelshørfabrikken. Vi får brød fra fællesbageriet, hvor tøj bliver vasket på andelsvaskeriet. Det har fru Kofod jo ret i. Det er ikke nogen lille del af husholdningen, som andelsbevægelsen på den måde får del i. Og som Kofod sagde, alle disse foretagerne er vores egne. Vi ejer dem i fællig, og de drives efter de samme principper, som blev grundfæstet af de første andelsmejerier i forrige århundrede, og som spirede i Danmarks første brugsforening, der blev grundlagt af pastor Sønne i Thisted. Om dem alle gælder det, at de arbejder til fælles bedste, hvad enten det er gartnernes salgsforening, eller et hvilket som helst andet andelsforetagende. Om dem alle kan man med rette sige, at de skal ikke tjene på os, men tjene os. Nu går turen tilbage til militærlivet, men det bliver ikke sidste gang Elna og Jes ser noget til hinanden, og det bliver nok heller ikke Luther Andes bevægelse, de kommer til at snakke om. Thank you.
Når Jes har fri, gør Elna og han Bornholm sammen. Det er den bedste måde, man kan lære en egen at kende på, sammen med en, man kan lide. Nu er de på tur i paradisbakkerne. Begynder jo at skimte, hvorfor denne historie får en lykkelig slutning. Foreløbig nyder de unge naturen og sommeren og besøger idyller og seværdigheder. Silderøgerierne er berømte. Bornholm er rig på storslåede minder. Hammershus ruin er et fælles vartegn for hele øen, og et mindesmærke over den tid, da bornholmerne stod i kamp med vores broderfolk. Efter denne visit i helligdommen ved Rø, må vi vist betragte Elna og Jes som forlovet. Man må ikke tro, at Jes har set hele Bornholm endnu. Det når han nok ikke, mens han er soldat. Men til Gudhjem kommer han der, maler byen med helt sydlandsk præg, med sol og stejle gader og fine træer. Rundkirkerne, disse mærkelige kirkefæstninger, kan han ikke se sig med på. I Nexø minder de nye, pæne træhuse om, at der ikke altid har været idyl på Bornholm, heller ikke i vor tid. Den lange tjenestetid snart slut. En lørdag søndag med rigtigt sommervejr tager de unge på badetur til Dueøjet. Der er én ting, man ikke må forsømme. Det vil man slet ikke undvære, når man først har set det. Og det er en tur til Christiansø, denne mærkelige gamle fæstningsø, der ligger en 15 km ude i Østersøen. Den er et helt lille samfund for sig,
Nogen fæstning er den ikke mere. Så de solide og gamle bygninger, store tårn og lille tårn for eksempel, er blot minder om en svunden tid. De hører hjemme i Danmarks historie. Det gør fiskernes lille andelsbryseri derimod ikke. Det arbejder i dag. Jes må indrømme, at Christiansø er en oplevelse uden lige. Det er en lang ventetid for de to, men det er idyllisk at tilbringe noget af den ved Smaragdsøen. Endelig! Jes Clausen slap ud af trøjen, og nu styrer han lige mod Kofods gård ud til Elna. Jes vil giftes, han vil være landmand på Bornholm, han vil være med i øens driftige og veludviklede andelsbevægelse, som så mange har bidraget til og nydt godt af. Den sammen med sin tilkommende svigerfar Johannes Kofod, som han vel nok er meget intakt skyldig for hjælp og. Det lykkedes Jes Clausen at få sit eget landbrug, kan han også og ikke mindst takke andelsbevægelsen for. Uden kreditforeningslån og lån i andelsbanken havde han nok ikke så let nået sit mål at blive selvstændig landmand, hvis han overhovedet havde nået det. At han fik Elna her, det skete helt og holdent på eget initiativ og uden hjælp fra andelsbevægelsen. Og hermed farvel til Elna og Jes Clausen. Farvel til andelsbevægelsen på Bornholm og til selve øen i øst.